Jeg hedder Lise, og jeg var i Brygge. Og dernede lavede jeg et projekt, hvor der hedder European Center for Government Transformation, hvor jeg arbejdede med Torino Kommune sammen med en studiegruppe om, hvordan Torino kan implementere blockchain-teknologien. Og vi fik rigtig meget ud af i forhold til, hvordan man agerer med samarbejdspartnere og finde samarbejdspartnere. Og vi fik også lov til at se Torino implementere nogle af vores idéer